Katalemurerne, de får mad 2 gange om dagen. Og der om morgenen, så får de nogle piller her, og så får de noget æble. Og det er specielt, for normalt så lever de mest af grønt og blade og sådan noget. Så de får noget æble, fordi så kommer de hen til os, og så kan vi tilse dem ordentligt om morgenen. Så lad os komme afsted. Kommer I ud, eller hvad? Kom så! Jakob, så! Hej! Det er en af hanner, det her. Jeg tror også, det er en han. Men de... Kom så! Kom så! Ja. Ja, de er altså ikke meget for at komme ud i kulden nu. Nu der giver jeg dem noget æble, fordi at de er vant til hver morgen at få et stykke frugt. Og så kommer de altså hen til mig alle sammen og får et stykke, og så kan jeg se, om de har det godt, om deres øjne ser fine ud, om de er klare i blikket, om deres pels er flot, og hvordan deres sundhedstilstand er. Det er sådan ved katalemurerne, der er det hunderne, der bestemmer. Vi har 3 hanner og 3 hunder. Så det er altså hunderne, der får først, og så sidder hannerne og venter til, at det bliver deres tur. Man kan godt komme til at se katalemurerne, hvis det er koldt udenfor og solen ikke skinner. Så kan man lige gå rundt om huset ud mod savannen. Så kan man kigge ind ad vinduet her. Der er der altså lavet et vindue, så man kan se ind i deres stald. Og så vil det være muligt måske at se dem alligevel, selvom der er koldt.